Det er ujævnt af helvede. Må jeg leve noget op igen, ikke? Nej. Jeg kan ikke leve noget. Der er rigtig koldt hernede. Far, der er dejligt koldt. Og meget stejl. Og rigtig meget stejl. Ja, hold da op. Det er stejl. Vi er nede i den der grotte. Ja. Vi er nede i det der morgensave, vi skal op nede i. Der er en lille trappe, der ligger nede. Far, det er sindssygt dejligt koldt. Så kommer jeg med det samme. Ja, du gør, far. Det er dejligt. De må have haft små fødder dengang. Der er sådan en lille hul her, og tror du, der ligger døde mennesker dernede? Der kunne da godt ligge døde mennesker hernede. Er der døde mennesker dernede? Det ved jeg ikke, men det kunne godt være. Jeg har fundet et minihul. Jeg er så lille, at jeg kan gå. Der er meget plads til mig. Jeg tror, kan jeg da ikke komme ind, det kan jeg. Far, der er sindssygt dybt her. Far? Skal vi prøve at sætte lys på? Er der nogen, der lede? Skal vi se, far? Hvad er det? Der er sgu ikke noget. Jeg tænker på. Er der nogen, der har været spærret inde? Ja, det kan godt være. Det har Så været. er det blevet mindre og mindre. Ligesom på Kronborg. Det kan godt være. Øj, jeg er gået ind i grotten. Hvor skal man være dværg her? Og lige han er inde i grotten. Der er endnu en tunnel. Ah, Far, nu er vi ude. Fuck, der er et hul der. Og nu er jeg et sted, hvor jeg ikke ved, hvor jeg er. Hej, hvor er det? Og der er endnu længere ned. Jeg tager bare lige et billede af det gamle øl lige her. Man kan også gå op her. Man kan også gå ned. Far, man kan både gå ned og op her. fuldstændig ligesom livet. Broen er der. Og vi kom derfra. Ja. Vi kom derfra, broen. Nu går jeg op til det igen. Nu går jeg tilbage. Oj, gutter. Vi skal også lige udforske det her. Ej, far, prøv at overveje at lave ærter nogen her. Ja, Som den. går I alle sammen den vej? I kommer længere og længere væk fra mor. Jeg går tilbage. Og der er klokkeur. Jeg går tilbage. Det her, det er bare et tidshul. Ja. Jeg kommer. Der er bedre temperatur herinde. Hvor bliver du af? Jeg kan ikke blive af. Du skal bare komme herud. Åh, fuck. Det er han ikke. Mærk, jeg er en mur. Altså, Det filmes. Det filmes. ja. Fuck, du sveder meget. Sveder jeg meget? Mor? Det er vel det år, hvor vi gik fra. Jamen, jeg har fundet trappen. Jeg går bare op ad den anden trappe.
godt lave de her. Ja, jeg skulle bare lige filme. Er det kanalen, man kan se det ud? Dyra. Og byen den er dernede. Efter vi er højt op, Marius. Der er ikke noget at sige til, man sveder. Hold da op. Vi er helt oppe i det varme. Og så er det 34 grader. Bare vi er tættere på solen end dem dernede. Ja, vi er tættere på solen, det er rigtigt. Er der ikke cirka? Hov, der er et mindesmærke. Hvad siger? Det ved jeg ikke. Lad os gå ned og kigge. Kæft, det er stejl. Ja, Hvorfor det går egentlig ikke bare ved det? det ved jeg ikke. Du sagde jo, det ikke gad ved i grotten. Det er ikke engang farligt. Der står det Raoul. Ja. Så du ser, der står Raoul. 23. i 6. 60. Pavon Raoul. Er det ham, der er fodboldspilleren, Raoul? Nej, det er det ikke. Så står der 1974 der. Der er en kæmpe myre igen. Hvorfor er der? Jeg ved ikke, hvad det Det er. er kæft. Det er bare en kirkeklokke. Hey, Ja. jeg vil væk. Nu larmer den lige om lidt. Så Nå, det nej. er der Det en, virker jo ikke. er der en pave, der har heddet Raoul. Ja, hvad er en pave? Med en pave, ja. Ja. For helvede, jeg har sved i øjnene. Hvad er en pave? Det er overhovedet i den tro, der hedder hedder det katolicisme, eller hvad hedder det? Katolisme? Jeg ved det. Der er bare sådan en tort. Prøv du at kravle det af. Det er gusken. Ej, det skal jeg kraftedeme ikke. Jeg siger Olli, tager han chancen. Der er slanger og frøer og rotter. Ja. Nej, skal vi så derop igen? Hej, godt mor. Jeg står for ikke skidt. Står der pisser? Den er værd at pisse. Nej, jeg er der flyde udsigten. Ja, okay. Det er rigtigt. Det giver sådan en dejlig indre ro. Ja, det er det. Den er jeg holdt på det hele vejen op i stigningen. Nå. Jeg synes, Vingegaard han trækker på Dacia. Hvem er jeg, leger Vingegaard der? Markus. Vi går op til mor igen. Ja. Så går vi ned på pizzeriet. Ja, det billede her er det fint. Ja. Hvordan de laver i gamle dage? Hvad fanden er de stukket af? Ikke igen. Nej. De er forbandede nærebørn. Det er ligesom vores kartoffelkælder, far. Tak, Sjøt. Naturfænomen. Ordentlige myrer, de holder sig her. Ordentlig mobbedreng, som man siger. Det er sådan det der næverdrenge. Næreberdrengene. Næverdrengene. Har vi en fransk talentspejder, siger han så? Er der nogensinde blevet solgt en til Frankrig? Fra næver? Fra næver? Nej. Det vil jeg da. Overhovedet ikke. Ja, det er varmt det her. Var den der Desperados der i? Og den her? Hvad for en? Den der Desperados. Nej. Der er brun. Vi fandt det. Der har været en dæmning.
Ja. Det kan være det der er et klipperne. Ja, murene det er det sgu nok. Det er også derfor, de kunne have den brønd derinde. Der har ikke været langt til vandet den gang. Nej, der er sgu nok ikke. Hvordan fanden skulle man ellers overleve heroppe? Jeg ser en fodboldbane. Det var det, jeg sagde før, jo. Basketballbane. Ja. Far, hvad er det, der tur vand med? Hvis så ser jeg endelig vand, og så smager der klorvand. Ja, det er sådan, det er hernede. Det er sådan, de renser det. Ej, kan vi smide Markus i fængsel her? Nej, det vil ikke. Nej, jeg vil prøve. Ja! Jeg vil ønske dig, far, jeg vil ønske dig, at du kommer derud, og så gå herop. Nå, Se? Det gør vi, det er håndværkerne, der bruger det. men du kan da gå det af på en eller anden måde. Det vil jeg da tro. Nej, hvad skal jeg sige dig? Du skal bare højere op. Nej. Nå, ja. Så må jeg bare komme til kirken, fordi der er en lille hold derovre. Så kan du lige kravle over. Ja. Ja, du er en spidermand. Nu er vi i swimmingpool. Nu er vi i swimmingpool. Skal I derop også? Hvor? Så kan I det der må være det højeste punkt. Hvor? Der. Det bliver en lang video, men det bliver en god video. Dokumentaren om. De er 5 på flugt. Første dansker. Der går på... Nej, der er over Hvis man skulle på flugt heroppe, så skulle man vist have en paraglide med. Hvor hurtigt kunne komme væk. Man kan på... Der er ikke noget, man kan på. Der er noget vand. Ja. Ej, øv. Nu må vi op i skoven. Det her ofte er det højeste punkt. På det Ja, vi skal højere op. Hold kæft, mand. Hvad er der? 40 grader her? Og mere heroppe. Ja, det var sindssygt, hvor det var. Der har nok været et tårn i gamle dage. Udsigtstårn. Det er helt sikkert nu. Bare gamle ting. Går de bare i stykker. Uden der er nogen, der gør noget. Ja. Ej, der var et eller andet dyr. Men de dyr, der kommer her. Der er masser af mærkelige dyr. Det skal du rutsche ned. Så skal du bare gå samme vej tilbage. Har vi kælk med? Kælk. Ej, far, prøv at tænke på om vinteren. Det er eddermame været stort, så du kan se, at muren fortsætter der. Ja. Er det jul, så kan jeg tage Man kan komme ned, hvis man bare følger trappen. Det er, når man går rundt. Yes. Vej ned. Jeg savner Danmark. Gud fader bevar. Jeg er i frostvejr og lever på steg. Ja, jeg er så ligeglad. Hellere end at blive en rød krabbe. Ja, der er 8 fiskere. Og den har jo rent.
På grund af, at der er 34 plus 34 heroppe. Ja. Så det er 38. Og hvad er det så? 68. Nu kom der en brise. Hvad? Kan du ikke mærke det lufter? Der kommer lidt vind. Jeg beder til Gud, selvom jeg ikke tror på ham. Det er verdens farligste kæmpebar. Det er bare 20 år. Nej, man kælker ned der, og så glider man længere ned, og så bare... Det er noget at flyve hop. Så er det der, man skal have de der paragliding. Ja. Eller en desperat. Desperator. Så man flyver. Så får du en god kælketur. Der skal I ned. Der ligger en død. Og der er kakelakker overalt. Sådan der. Du ved, hvordan de smager. Kakelakkød. Bare ikke du kan sagtens komme herind. Det serveres vel på Noma. Se bare. En kælketur deroppe og hernede. Ja. Det bliver fandme vildt. I har mange gode idéer. Nej, en kælketur, hvor du sukker så hårdt du kan. Heroppe, og så flyver vi heroppe. Så er det meningen, man bliver på den her side af hegnet. Hvorfor? Så man ikke falder ned og slår sig ihjel. Olli. Det var lige tænkt. Det ser lidt usikkert ud, det der. Lige nu. Prøv, det er grus det der, Olli. Det skrider bare. Prøv at tænke på, at faren havde en video af, jeg dør. Hvad er de ved at lave der nu? Go-kart-bane. Ja, ligner det ikke det? Med hegnet og lygterne. Ja. Nå, så kommer vi her med dig. Det er jo der, vi har kælken med i baglommen. Ej mand, og vi skal nå æde en pizza på vejen også. Ej, vi skal skynde os ned så. Far. Ej, de har siesta. Far. Ej, det holder jeg ikke til. Far, det eneste, jeg kan spise. Nej, jeg kan spise meget, men det bedste, jeg kan spise med mig. Altså det lækkeste, det var nok en italiensk skinkepiz. Ja. Fordi tomatsaucen, den køler man ud. Jeg kunne også godt spise en skænke. Jeg vil hellere slikke på en skrigeskænke, dit svin. Ah, perfekt. Er du ligeglad ved, at vi lader den herovre? Jeg vil have damer på dås. Kan du sige farvel og tak for nu? Farvel. Og tak for nu. Nu slukker vi video. Ikke alene, mor.